Vi hedder Ole Maskinefabrik. Vi laver specialmaskiner, eksporterer i perioder 90%, og vi er 35 ansatte. Fordelt på halv ingeniør eller teknik og halv håndværkere i værkstedet. Vi ringer til DS omkring overenskomster, vi ringer omkring, hvis der er noget juridisk, vi gerne vil have et indspark til. Det er vigtigt, at vi har følelsen af, at det er nogen, der kender til vores situation. At det ikke er et eller andet, de først skal sætte sig ind i hele vores historie, og at vi er, som vi er. De kender også vores medarbejdere, hvad det er for en gruppe medarbejdere, vi har. Vi sidder med i nogle erfagrupper, der er styret eller sat i gang af DS, hvor vi laver nogle erfaringsudvekslinger og også bare det sociale imellem forskellige virksomheder. Den erfagruppe, jeg er med i, det er meget bredt. Altså det er omkring ledelse, men der bliver vendt meget forskelligt. Vi er forholdsvis forskellige virksomheder, der sidder i det, og det giver en meget god sparring. Det kan godt være, at vi i DS-sammenhæng er en stor virksomhed set på antal ansatte, men det er jo, vi er en lille virksomhed mentalt, hvis man kan sige sådan. Vi er en ejerledet virksomhed, så vi sidder med nogle af de samme udfordringer, som en tomands VVS-virksomhed eksempelvis har. Vi kan jo ikke undgå også at bruge de rabatordninger, der findes rundt omkring. Man kan sige, vi har ikke en størrelse til altid at kunne gå ud og få nogle ordentlige priser på brændstof, telefoni, sådan noget der, men der har DS nogle aftaler, som gør, at vi faktisk kan gå ud og få lidt af de fordele, som noget større virksomheder de kan hente. Vi har brugt en del af DS' kurser, og det er altid en fornøjelse at være på dem. Både det sociale del, men i høj grad også det faglige. DS er meget god til at hente nogle specialister ind, som er forberedt til, hvad det er, der møder dem. At det er ejerledere, eller det er ledere i mindre virksomheder, det har med at gøre. 3 ord for, hvad vi bruger DS til, det er kurser, det er erfaringsudveksling, og så er det juridisk bistand.